Step 2 hen imod at få jeres egen klub frivillig er at få snakket om grundlaget og få snakket om visionen for klub frivillig. Hos os fungerer klub frivillig som et underudvalg af bestyrelsen og er derfor nødvendigt, at bestyrelsen får diskuteret, hvor er det, vi skal hen. En vision giver som regel en retning, og derfor skal I også lave en vision for jeres klub frivillig. Opgaven går ud på at lave en vision, 2 til 3 linjer. Man må meget gerne imponere, man må gerne tænke stort. Sigter man efter stjernerne, rammer man som regel månen.